Jeg præsenterer hermed No Bounce Challenge, det vil sige, det må ikke røre jorden på vej ind i målet. Kameraet, Kasper Nielsen. Kom nu væk. Om bagved. Om bagved. Kør. Så mig nu, eller hvad? Ja, kom bare. Den er kold. Den er kold. Jeg får en lige her. Ja, vi kommer længere ud jo. Hvor smal er ude. You are nothing, you are a fool, and you are a waste of time. Good night. Ja. Jeg skal spille ud igen. Du er ude. Og ud af kameraet, Johannes. Kasper Nielsen. Hvad laver folk? Mange er lige ude nu. Red hair. Nej, I er med. Yes! Comes pass to Moore. Puts it into the net. Jeg troede, det havde no bounce. Jeg troede, jeg må ramme noget. Det var direkte i net. Jeg tror, han ikke ramme over det. Er det fordi, du har set Arsenal's dame? Nej. Det var det her. Der er jeg også det her. Godt. Nu skal han rykke. Ja, nu skal vi. Hvordan bold? Det er vanvittigt. Jeg er ude. Yes, der er go. Nej. Nej. Fuldstændig, drenge. Oj. Ikke godt. Kasper, ikke godt. Nej, den er kold, blød. Den er kold. Nej. Jeg kunne ikke forstå, at han lige Nej. Han er så kold, han er så kold. Nå, du er ude eller hvad? Oh! Dance with me, shake that.